Hvad samler vi ind til? Indsamlingsdagen, jamen det er da en indsamling til børnene i Syrien. De hårdt plagede børn i Syrien. Konflikten dernede. Og det foregår så også i samarbejde med Red Barnet. Hvad er det fedeste ved indsamlingsdagen? Det fedeste? Ja, dels er det jo rigtig rart at gøre et stykke velgørende arbejde, men derudover så synes jeg, at det mest fantastiske ved indsamlingsdagen, det er, at det er jer elever, der har organiseret, planlagt og stået for alt omkring indsamlingsdagen. Hvem glæder du dig mest til at se optræde? Optræde? Mm. Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg skal rundt og snuse og se lidt. Der er ikke nogen, jeg sådan har noteret mig, at dem skal jeg særligt se eller noget. Jeg glæder mig til det hele. Det bliver en stor dag, tror jeg. Og hvor meget tror du, vi samler ind? Her i kroner og øre. Mm-hmm. Jeg tror, at vi samler 12.284 kroner ind. Det lyder godt.